Er der grønt det er for mig her? Ja. Nu skal du lige hjælpe. Yes, du skal køre efter den hvide bil der. Vi er på vej ud nu for at hente Nikki og Leila. Ja. Spice-pigerne fra Spice på P3, som vi elsker. Fordi vi har jo lyst til en gang imellem at invitere vennepar i studiet. Jeg har jo ikke prøvet at køre med så mange folk i bilen før. Hold tjek, det bliver. Sikke en bil. Ja. Toyota, hva? Imens vi andre tager S-toget. Hej, Fjord. Hej. Hej. Ja, velkommen. Tak. Hej. To the ride of your life. Jeg må sige, inden vi kører, piger. Ja. Man er her i karreten, der er man sikker på. Kan I lide bilen? Helt vildt. Det kan jeg faktisk godt. Helt vildt. Ja. I sidder, kan jo sidde og nyde soltaget, eller hvad det hedder, oven vinduet. Det er soltaget. Det er som... stick to it. Ja. Tro på dig selv. Okay, piger, vi har jo forberedt et veninde-CV. Et venskab-CV. Et venskab-CV, ja. Hvad foregår der nu? Jamen, min mand, han var bare frygget om over, kunne jeg se. Du var se frygten. Han flygtede på fortovet. Okay, er I klar? Ja. Er du klar, skat? Ja. No. Mig? Ja. Skal jeg også svare? Nej, nej. Er du klar til, at jeg stiller spørgsmål? Jeg er klar til at sidde i stillhed. Hvor mange gode venner har du haft i løbet af dit liv? 12 stykker. 8. Ja. Hvor mange gode venner har I så i dag? Som jeg... Hvis man ikke glemmer nogen. Ja. Men jeg ved jo ikke, om det er dem, der har talt. Jeg siger ikke nogen navne, så er det sådan, at jeg synes, det er de gode venner, jeg har i dag i mit liv, som jeg også ser som gode venner. Der vil jeg se 4. Jeg tror 6 stykker. Okay. 6 ud af 12. 4 ud af 8. Ja. Holder ved. Det er meget. Ja. Hvor mange gange har du slået op med en ven? 3 gange. Ja. Der har været hårdt. Ja. Ja. Der er virkelig hårdt. 4 gange. Ej, jeg blinker vist lige lidt for hurtigt der. Ja. Men de 3 gange har jeg også bevidst sagt det. Der har du sagt det? Der har jeg sagt det. Ja. Og det har været hårdt. Jeg tror, det er værre, når det er en veninde, der slår op med en. Fordi du kan jo ikke rigtig gøre noget for at kunne overbevise dem om, at hvorfor du skal være deres ven stadig. Mm. Har du nogensinde været forelsket i en ven? Nej, du ved det. Du skal slet ikke. Jeg har én gang. En lille crush. Men jeg tager den med mig i graven. Så no names, no names. Så du sagde det aldrig til mig? Aldrig. Nå? Hell no. Jeg kan ikke have drengevenner. Fordi du bliver forelsket i dem? Ja, så jeg har besluttet mig for ikke at have nogen drengevenner. Ja. Så jeg har aldrig rigtig haft en ven. Det er så interessant, faktisk. Det er jo ligesom Ida, hun er jo bare forelsket i alle sine drengevenner. Jeg har da nogle gange prøvet at have en ven, hvor jeg var sådan der. Aldrig nogen gået ind i venskabet, aldrig skænket det en tanke, og pludselig en eller anden aften sidder og tænkte. Så kigger du bare på en mand og du gør det hårdt, Pakke. Det var det, du sagde. Gud, var du egentlig smuk, når du bare sidder der. Lad os gå op i studiet og komme i gang med alle de spørgsmål, som lytterne har stillet jer. Vi kører rundt i nogle forskellige elbiler, ikke? Så giver vi bilerne et dyrenavn. Og vi har givet denne her bil et dyrenavn. Men hvad synes I det er? Jeg vil sige, det er en tiger. En tiger? Ja. Noget hurtigt? Ja. Ja. Men stadig stor. Den er fandme egentlig også stor. Løve. Det kunne også godt være lidt en løve. Nej, det er farvemæssigt. Nej. Zebra? Nej, den bliver jeg spist, gør. Næsehorn? Nej. Men det var fordi først var sådan her flodhest. Flodhest, og så var vi, ja. Jeg skulle lige så sige det, for de er hurtige. Vi skulle have gået med flodhesten. Ja. Fordi de er jo fucking hurtige jo. Mm. Og aggressive. Fra nu af er du en flodhest. Så bliver du til flodhest. Okay. Lad os komme op. Det er også hele tiden været lidt mere flodhest. Ja, next. Vi er kommet op i vores studie med havudsigt. Skulle jeg lige til at se nærmest. Med havudsigt og 2 søde gæster, som heldigvis er fulgt med hele vejen herop. Ikke, Pia? Jo. Nikki og Leila, skal vi lige sige igen fra Spice? Ja. Ja, Spice på B3. Mm. Og vi elsker jeres univers, og vi elsker også jeres venskabsenergi. Så det er jo det også, altså i kraft af det, at I er her i dag. Ikke? Ja. Og jeg lovede os at hjælpe med en masse venskabsdilemmaer, som lytterne har sendt ind, rimelig specifikt til jer, som de gerne vil have jeres råd til. Oh my god. Mm. Men først så har vi også for vane lige sådan prøve at etablere sådan jeres venskab. Hvordan det er, og om der måske har været nogen kur på tråden på et tidspunkt, og, som I lige har løst og kommet igennem. Griner. Ja. Men det kan være, at vi faktisk skal starte med, hvor længe I egentlig har været venner, og hvor I mødte hinanden, inden vi kommer ind på de der kurer. Ja. Jamen, vi er jo fra Jylland af, fra Svendstrup, og vi har kendt hinanden, siden vi var helt unge. Ja. Siden vi var 13 år. 12-13 år, ja. 12-13 år, ja. Har vi kendt hinanden. Det er jo en lille by, vi kommer fra.
Der hedder Svanstrup. Ja, og vi var ikke, altså mig og Leila var faktisk ikke veninder til at starte med, vi vidste bare, hvem hinanden var. Det er fordi, at i vores lille bitte by, der er der cirka 6.000 borgere, der bor der, og der er jo ikke nogen, der ligner Nick og jeg. Så det er jo klart, at vi er de eneste, tror der er sådan, ja. Ja, vi mødtes i en bus, hvor Leila havde glemt sin pung, og så afleverede den til buschaufføren, og så skriver hun til mig, om jeg har fundet hendes pung. Jeg ved ikke hvorfor, jeg tror, hun troede, jeg har stjålet den. Sådan, der er børn andre i bussen. Men så sagde jeg til hende, at jeg afleverede. Troede du, ja, jeg troede, hun havde stjålet den. Jeg tænker, det kan kun være hende, der har taget den, fordi de resten af de, der sad i bussen, kendte jeg godt. Dem de var naboer. Dem ville I give tilbage. Nej, så sagde jeg, at afleverede den til buschaufføren, og så begyndte vi faktisk bare at snakke sammen efter det. Ja, så vi var ved den der siden. Ja. Ja. Det er meget sjovt, ja. Så ja. Nu er vi veninder og kollegaer, ja. Så det er meget nice. Fuck, hvor er det sjovt. Ja. Okay. Jamen, og der er faktisk, apropos at I er veninder og kollegaer, nu flere, der har skrevet ind, at de gerne vil høre, om jeres venskab på nogen måder sådan, har ændret sig, efter I blev kollegaer. Det har været, altså jeg vil sige, man lærer jo hinanden at kende på en helt anden måde. Og det der med at skulle arbejde sammen er noget helt andet. Så der har vi jo også brugt sindssygt meget energi på at finde ud af, okay, du arbejder på den her måde, jeg arbejder på den her måde. Og ligesom også give hinanden rum til at arbejde på hver vores måde. Men det har også været, altså det har altså, været... vi har skændes meget i studiet. Ja, ja, vi har engang lige starten der, vi havde jo to redaktører, og vi kiggede på hinanden, vi har lige skændet, så kom vi ind og sagde, nu er vi professionelle. Og så går vi ind i studiet, og så er vi bare sådan... Og så, jeg troede faktisk, at man ikke kunne mærke, at vi lige havde skændet. Så jeg tænkte bare, fuck, vi er mega professionelle og sådan noget. Så vores redaktør, hun kommer ind, og så er hun bare sådan, nu tager I jer fandme sammen. Så er vi bare sådan, okay, fint nok. Så går vi ud og ryger til mig, så er vi sådan, vi er nødt til at tage os sammen. Ja, altså det har både været sådan... Ja. Det var sådan, vi skulle lige læse hinanden. Ja. Hvordan kan man være veninder og arbejde? Men det gik også lang tid, hvor vi slet ikke hang ud sammen som veninder. For der var ikke noget at tale om. Nej, fordi alt det, vi talte om, var jo på programmet, så det var sådan, at når mikrofonen blev slukket, så var det sådan... Vi ses! Så vi hinanden for igen om en uge. Ja, vi ses om en uge. Og der var vi også bare sådan, ej, det er vi lige nødt til sådan, at lige come back on track. Så det gjorde vi også. Nu føler jeg, vi er... Hvor I tog sådan en aktiv beslutning om, sådan, nu skal vi lige tage os sammen og begynde at ses uden for studiet. Ja, altså, jeg tror, det var sådan 3 måneder. 4,5, altså maks et halvt år, tror jeg, hvor det var meget sådan, hvor vi gik fra at være sammen rigtig, rigtig meget, og så var det kun sådan arbejdsmæssigt, og så nu er vi sådan, tror de seneste års tid har vi været meget, så nu er vi så også meget sammen. Nu er vi et forhold. Altså nu ringer vi sammen 2 gange om dagen. Det er lidt for meget. Ja, det er for meget. Vi rejser sammen, vi har lige været i London. Altså, S20. Vi sover i samme seng, altså for helvede, vi bruger det samme toilet. Vi arbejder sammen, vi lever, altså hvor meget space. Så nu er vi også meget sammen. Så bliver I så uvenner, når I er så meget sammen? Ja, det gør vi også. Vi er lige så meget uvenner, når vi ikke er meget sammen, som når vi er meget sammen. Det er meget sjovt, så det er bare sådan... Ja, så det er... Og jeg tror bare, vi alligevel er sådan... Nå, fint. Måske skal vi bare droppe det her venskab. Og så er vi sådan... Jeg kan ikke undvære dig. Altså, det er jo meget sådan. For hvis vi skal droppe hinanden, så skal vi også droppe programmet. Vi skal droppe hinanden programmet. Det går ikke. Alt muligt. Altså, jeg tror bare... Det kender vi jo godt herovre. Ja, vi er bare så... Ja, vi er bare så viklet ind i hinanden, at det er sådan, ja. I siger det der med, at I ligesom skulle lære at arbejde sammen, og I var sådan forskellige. Det skulle mig og Maria jo virkelig også, kan man sige. Jeg kunne godt tænke mig sådan at høre, hvad var de forskellige, sådan, hvor er I forskellige henne på den der måde, I arbejder sammen på? Altså i starten, der var det jo meget sådan, jeg er meget mere sådan, go with the flow, hvor Leila det her, sådan, hun så arbejder om natten-agtigt, du ved, og så var vi sådan, jeg føler ikke, du laver nok, og så var jeg sådan, men god, jeg sidder ikke klokken 3 om natten og finder på en ny emne, vi skal snakke om, og så må du sige det til mig, sådan, eller så må du fordele, fordi hvis jeg har en deadline onsdag, så kommer jeg ikke mandag og siger, jeg har det klar, så kommer jeg onsdag og siger, jeg har det klar. Leila forventer, du har det klar mandag, og det var jeg sådan, that's not the deadline, girl. Jeg har det onsdag. Hvis jeg så kommer onsdag ikke har det klar, så kan du give mig en hele arm. Men du skal ikke give mig en hele arm mandag, for ikke at have klar onsdag. Ej, det kan jeg ikke. Ja, det er rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Nicke kommer sidste minut. Ja. En halv time inden hun sætter sig på computer, så har hun en idé. Ja. Nu føler jeg så, nu har vi sådan bare accepteret. Vi har bare fordelt sådan, rollerne. Ja, vi har fordelt rollerne, og hvis det så er der en, der slækker, så samler den anden det op, og hvis den anden slækker, så samler den anden det op. Mm. Så nu er det meget mere sådan i harmoni. Det er fedt. Mm.
Det er sgu fedt. Ja. Jeg føler, det er ret fedt. Det ved jeg meget, allerede nu meget godt, fordi vi er venskab. Det er også bare, der kommer svisken på disken. Ja. Der er ikke noget med, man går i krogene og tænker, kan jeg vide, om det går over af sig selv? Eller så det virker, som om I er gode til at tage konflikterne. Ja. Gør I det, så siger I det bare, når der er noget, I synes er pisse. Ja, det gør vi også, når vi under optagelse, hvis der lige er musikpause. Ikke? Sådan der, nu din energi, den er altså helt lav. Altså, sådan, du udlægger min energi udlægger nu. Min, ja. Så vi sådan, det gør vi. Vi er så meget i synk, at hvis den ene bare har fået det forkerte ben ud af sengen, så er man sådan, ej, nu tager du dig sammen, hvad er der galt med dig? Ja. Hvad vil du sige, Ida, hvis jeg pludselig sagde til dig, hey, stop, vent lige, bare lige off mic, din energi, den er helt fucked, du ødelægger min energi. Jamen, det er bare, hvis du tager dig sammen, 1, 2, 3, nu. Det så starter jeg, vi igen. Det vil jeg aldrig kunne sige til dig, føler jeg. Det vil jeg ikke. Jamen, hvad jeg vil du sige, hvis jeg sagde jeg til dig? Jeg har jo kun én. Altså, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg vil blive sådan lidt nok. Jeg vil blive lidt paf, fordi det vil være meget atypisk dig. Fordi af os to, hvis der var en, der skulle være den, der sad og sagde det, så føler jeg, at det ville være mig. Ikke? Altså, så ville det være mig, og sagde, jo. Men det vil jeg aldrig gøre, fordi jeg jo har lært dig at kende på den måde. Så det er ikke sådan, man skal gå til dig, vel? Det er heller ikke sådan, du går til andre mennesker. Men jeg kunne jo godt være hende, der sad og sagde det, men så var det, hvis Lasse sad over for mig. Fordi mig og Lasse har fuldstændig samme relation. Ja. Hvor vi også er sådan der, hallo, kaptajn, Knud derovre, nu kan du sgu godt fra fingeren ud. Det er jo sådan noget, vi også kan sidde og sige til hinanden. Men her vil det være sådan, er du lidt træt i dag? har det været en hård nat? Ja. Det er jeg er også lidt træt. Måske vi begge to er lidt træt. Ja. Sådan, skulle vi prøve begge to at ruske lidt op i os selv? Det er en anden tone. Ja. Ej, der er vi godt nok mere. Ja, der går vi lige til. Den, ja. Sådan, ja, du har ret. Jeg skal nok tage mig sammen. Bare lige give mig den her sang ud. Men det er også tough love, vil jeg sige. Ja, og vi er også sådan kommet til det punkt, hvor vi er sådan, okay, you are too tough. Ja. du er lidt for hård. Ja. Hvornår har det været? Jamen, hvornår er det? Jamen, det sker jo, når vi skændes. Så er vi for hårde ved hinanden. Ja, det vil jeg sige. Altså, der er ikke nogen grænser. Altså, sådan, det er bare... Det er det hele, du får. Men jeg føler nu, der når det ikke. Jeg føler nu, der er vi sådan... Det vil vi begynde at lære at snakke ud fra, jeg føler. Ja, og når jeg siger, jeg du føler... Gør. Ja, du gør. Men jeg føler, det betyder, at du kan ikke sige noget til, hvad jeg føler. Nej. Du er ikke entitled til det. Entitled to my feelings. Nej. I can feel however the fuck I want to feel. Ja. Ja. Den er altid smart at sige foran ting. Ja. Jeg føler altid bare, du glemmer at tage opvasken. Sådan, og så er det sådan, det gør ikke noget, det føler jeg, du gør. Ja, og det kan du sådan set ikke rigtig sige noget til. Ikke noget til undskyld. Ja. Nej, okay. Men har der været, nu har vi ligesom talt lidt om, I har kendt hinanden i mange år, og det er en helt romantisk findepunkt i bushistorie, hvorpå I møder hinanden. Og det er meget tydeligt, at I er gode til at få taget konflikterne og få sagt tingene, som de er, og så også løse dem. Ja. Og dermed ligesom have et venskab, der sådan er ret, ret dynamisk og ærligt, kunne jeg forestille mig. Ikke? Mm. Og endda også, hvis I har lært nu, at I også har været for tough love. Ja. Det er jo også en vildt god ting at finde. Mm. Ja. Men hvad har jeres altså sådan, måske sværeste krise været at komme fra? Du sidder og fisker. Fra? Det er, fordi, ja. vi har spurgt ud på Instagram, hvad for nogle spørgsmål har I? Jamen, jeg kender historien, jeg har interviewet om det før. Hvad er det egentlig, der har været? Fordi, der er en masse mennesker, der har skrevet, hey, spørg mindst dem i brylluppet. Ja. Ja. Hvad er det for noget? For jeg har aldrig hørt om det. Hvad fanden er det, der sker? Ja, til det vil jeg gerne forklare. Du må gerne fortælle din side af historien, og så fortæller jeg... Nej, det gør jeg ikke, men du fortæller bare. Jo, alle sider må komme med. Ja. Men jeg synes, det sjoveste er, at I også fortæller, at sidst jeg talte med om det, måske det derfor er lidt forsigtigt, så resulterede det jo i blive uvenner efter, ikke? Så måske vil jeg lige sidde og gå lidt på liste to her. Ja. Jamen altså, det med brylluppet, det var jo, at jeg holdt jo et bryllup for nogle år, eller jeg har været gift for et par år tilbage, og jeg holdt jo et kæmpe bryllup, og jeg skulle have nogle brudpiger, og selvfølgelig vælger du dine bedste veninder. Er du ikke gift i dag? Nej, vi skal. Okay. Men der skulle du have nogle bedste, altså nogle af mine bedste veninder havde jeg jo ligesom udplukket, og der havde jeg spurgt Nikke, om hun ikke var min brudpige. Og det vil hun så gerne, og hun vil jo så gerne være fuld investet i det. Og da det så kom til bryllupsdagen... Ikke bryllupsdagen, don't do me like that. Okay, så to dage op til brylluppet. Heller ikke lige op til, men i hvert fald sådan... Det hvad der har føltes meget tæt på, meget tæt på 100%. Ja, så havde hun jo ikke dukket op. Nej, jeg melder afbud. Du meldte afbud, ja. Så hun kom faktisk slet ikke til mit bryllup. Og det var rigtig hårdt. Ja. Ja.
Det er jo noget, jeg kan genkende i hvert fald, det der med aflysninger. Det har vi snakket om. Ja, det er rigtigt. Det kan fandme gøre ondt. Ja. Hvorfor kom du ikke? Jeg føler ikke, jeg har en reel, altså sådan, hvad kan man sige, retfærdig grund til ikke at komme. Altså, jeg følte bare, jeg var overvældet, altså sådan af life, hvis jeg skulle være ærlig. Mm. Og det retfærdigt gør det ikke, fordi det er hendes store dag. Mm. Og vi snakker faktisk ikke sammen efter det. Nej. Ja, vi snakker ikke sammen, jeg tror i hvad, 1 eller 2 år eller sådan noget. Og så skriver jeg randomly tillykke med fødselsdagen til en. Jeg tænkte, da hun kommer. Ej, det er den klassiske, den der, hvem kan finde på at skrive på en fødselsdag? Ja, tænkte, juleaften og fødselsdag, der kom, er sådan nogle forliste forhold, ja, der lige pludselig. Jeg var i Aalborg, og så var jeg bare sådan reminiscing, og så var jeg sådan, hun har sgu da fødselsdag i dag. Og så var jeg sådan, så skrev jeg til en, og så svarede hun, og man gik det der, what? Og hun svarede hurtigt, og det der, what? Ja, hvad tænkte du, da du fik beskeden, eller? Jeg tænkte, at det var hendes mulighed for at sige undskyld. Så det vidste jeg jo godt. Og jeg tænkte, nu er jeg også lidt over det. Så det var, altså, at jeg havde jo også, altså, hun er jo også en af mine tætte veninder. Selvom det gjorde ondt, at hun ikke mødte op til selve bryllupsdagen. Men jeg tænkte, jeg vil give hende muligheden for at forklare sig. Mm. Og så var der jo nogle historier bag det, der gjorde, at hun ikke mødte op. Som jeg så bagefter fik en undskyldning for. Ja, og så var jeg der for dig, da du blev skilt. Ja, ja, hun var der for mig. Wow, Silva, der og det er måske i virkeligheden, det er endnu vigtigere. Det var da endnu mere vigtigere, end den dag, jeg skulle holde det, for der var jo glæde. Der havde jeg jo mange mennesker. Men det var jo mere at samle lortet op bagefter, ikke? Det skal. Og der var hun der. Ja. Der var hun der. Der havde Leilons vidt der. Ja. Det er fandme godt. Det er fandme godt. Det synes jeg, det skulle der, det er vigtigst. Men i de der 2 år, hvor I ikke snakkede sammen, altså, var der ikke nogen af jer, der, altså, sendte du ikke nogen besked sted, som var sådan her, fuck, var jeg skuffet over det her, eller skrev du ikke, fuck, var jeg ked af, at jeg ikke kom til dit bryllup, eller sådan, var der ikke nogen? Der var slet ikke nogen kommunikation overhovedet. Nej, der var ikke nogen kommunikation. Jeg tror, altså, jeg tænkte, okay, hun er jo pissesur lige nu. Så hvorfor skrev du ikke undskyld? Jeg sagde undskyld, men hun var jo sur. Så altså, det var ikke, fordi jeg sådan ugen efter, men jeg skrev jo i min, altså, da vi snakkede sammen og i aflysning og det hele, der skrev jeg jo undskyld og alle sådan nogle ting der. Mm. Og så tror jeg bare, det var sådan, okay, she might need her space. Altså, ja. Så var det bare lang tid space. Ja. Det er jo også svært, når man er den der har været bussemanden. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Og man godt ved, man har bussemandshatten på. Ja. Fordi så er du der, så kan man godt blive sådan lidt skamfuld. Det kender jeg i hvert fald, når jeg har gjort ting. Sådan her. Jeg ved, det er mig, der har fucket op. Og jeg har prøvet at sige undskyld. Jeg kan godt forstå personen, som jeg er lidt uvenner med. Jeg synes, jeg er skide hammerne irriterende. Mm. Så føler man så også lidt sådan, ej, jeg trækker mig bare, fordi jeg ved ikke, hvad I know I'm wrong. Ja. Ja. Jeg tror også, at det er svært at sådan skulle, altså sådan, hvad skal man sige, når det er, man, når, altså det er jo så stort begivenhed i ens liv, altså både det der med bridal shower og baby shower og ens vis, altså det er jo nogle store begivenheder, og når nogle af ens tætte veninder ikke møder op til nogle af de her ting, så er det også svært at forstå, hvorfor er det, du ikke vil være en del af det, når det er, jeg er jo faktisk en af dine rigtig gode veninder, og man føler også, at man bliver skuffet. Og man tænker jo også sådan lidt, var det overhovedet et rigtigt venskab? Mm. Så jeg tror, at jeg skulle have noget tid også til lige at finde ud af, okay, jamen, hvorfor var det, at hun ikke dukkede op til det? Mm. Men jeg tror også på, at altså, nu er vi jo også rigtig gode veninder, og nu ved jeg jo også, at hun vil 100% stå, hvis ikke 10 minutter før. Ej, ikke? Altså sådan. Men det tager tid at skulle komme over det, fordi man ligesom skal finde ud af, hvorfor var det, at du ikke dukket op. Har du sådan kunne tilgive det 100% i dag, hvor du ikke sådan bliver irriteret, når du tænker på det længere? Jeg er overhovedet ikke irriteret, men jeg vil jeg sige, tror, hun har tilgivet det i dag. I dag har jeg tilgivet det. I dag. I dag. Men jeg tror, det tog i hvert fald et års tid. Det tog et år. Ja, jeg tror også, det tog hende, at der ligesom skulle ske noget omvæltende. For eksempel, at hun blev skilt for sådan, okay, hun er her for mig. Ja. Så jeg tror også, det er nogle gange, at det der med sådan, på en eller anden måde, sådan man venter på, at hvis man er blevet skuffet af en veninde, så venter man lidt på, at der kommer noget, hvor du rent faktisk kan bevise, okay, er du her for mig, eller er du ikke her for mig? Yeah. For hvis jeg gjorde det igen, ville vi aldrig have snakket sammen, altså 100%. Så jeg tror også, sådan ville jeg også selv have det. Så jeg tror også, det var det, der var sådan med til det. Og, men jeg tror også, at du også føler nu, at du og så skal dukke op til alle. Nå ja, sådan være der for mig i alle begivenheder. Så hver gang, at der sådan sker nogle bum på vejen, så er du der også nu. Fordi så er hun sådan, okay, jeg bliver faktisk nødt til at være der, for at ligesom bevise, at jeg gerne vil. Det er også fordi, jeg ved, altså nu, altså det er også det der med, at man forstår også, hvor meget det betyder. Jeg er jo også lidt anderledes. Altså selvfølgelig vil jeg gerne have, at du kommer til min bryllup og sådan noget, obviously. Men jeg tror sådan, vi er også forskellige måder, man viser, viser omsorg på, eller viser, hvordan man er gode venner og sådan noget. Og der kan mig og Leila også godt være vidt forskellige. Så hvad hun har brug for, måske ikke nødvendigvis det, jeg har brug for, og det er også noget, man skal lære. Så jeg ved, hvad hun har brug for.
Det er omsorg. Ja, masser af det. Men det synes jeg er en god pointe, det faktisk, fordi det er jo også det, der nogle gange kan gøre, at man glemmer at være der for folk, fordi man tænker, at det er ikke noget, der vil det vil ikke så betydningsfuldt. Ja, det kan da ikke betyde så meget. Ja. Og så er det fordi man tænker, at det vil i hvert fald ikke betyde noget for mig. Ja. Og så, hvis så sidder der en anden person, og er sygt ked af det, den med bryllup, det vil de fleste jo nok blive ked af. Men jeg forstår 100% den der tankegang i, at så skal man jo ligesom tune ind på hinanden og finde ud af, lidt ligesom hvis man har en kæreste, for eksempel. Ja. Lige præcis. Hvad for et sprog taler vi her? Altså sådan, hvad er det, der gør dig glad, hvad er det, der gør mig glad? Og så må vi ligesom sådan der gå på kompromis på en eller anden måde. Ikke? 100%. Ja. Pia, vi skal i gang med alle de dilemmaer, som lytterne har skrevet ind til deres egne venskaber, som I skal prøve at hjælpe med. Ja. Fordi der er altså kommet rigtig mange, og vi vil gerne nå så mange som muligt. Ja. Så er I klar til det første? Mm. Ja. Min BFF er flyttet sammen med sin kæreste. Jeg elsker dem begge, men jeg savner alenetid med hende. Jeg synes, det er svært at sige det, uden at føle, at jeg prøver at udelukke ham. What to do? Ej, hun skal jo bare sige det, hun lige har skrevet. Jeg synes faktisk ikke, at der er noget galt i at sige det til sin veninde overhovedet. For hun siger jo ikke, jeg kan ikke lide din kæreste, jeg gider aldrig nogensinde være sammen med ham. Lad være med, don't bring him around. Hun siger jo bare sådan, jeg savner lidt, at vi også har lidt alenetid. Det kender man jo godt, hvis at man har en veninde, der bliver ved med at bringe ham, hvor man er sådan, ja okay, nu er det også, altså this is a girls. Men der skal også være en grænse. Der skal være en grænse. Nu bringer du ham til girls dinner, kom nu. Altså, du han ligner ikke engang en, der selv har lyst til at være her. Så på den måde, så jeg synes faktisk bare, hun skal vildt bare være ærlig med det. For jeg kunne ikke forestille mig. Skal hun skrive det, eller skal hun sige det, eller skal hun være sådan, jeg vil gerne lige snakke om noget, eller hvordan skal hun gøre det? Jeg synes bare, hun sådan, der skal være sådan, skal vi ikke tage ud og spise, kun dig og mig på fredag, eller et eller andet. Og så når de så tager ud og spiser, og så siger, ved du hvad, jeg savner faktisk den her tid sammen. Jeg savner den her alene tid. Kunne vi ikke gøre det her noget oftere, så det ikke bliver, at det er ham, der er problemet, men at være sådan, det er faktisk dig, jeg savner. Det er dig, jeg gerne vil være sammen med. Jeg har ikke noget imod, at vi også hænger ud med ham, men det er faktisk dig, jeg gerne vil hænge ud med, fordi det er os to, der er veninder, ikke? Jeg tænker, man kan måske også godt sådan, altså der er jo nogle ting, som man kun har lyst til at snakke med sin veninde om, og ikke med sin venindes kæreste. Ja. Det kunne for eksempel være ens sexliv, eller ens cyklus, eller whatever. Der kan jo være nogle ting, som er sådan, det føles for privat at snakke med din kæreste om. Så det kunne man måske også godt sige, sådan, der er jo bare følelser og ting i mit liv, som jeg synes, jeg pludselig har stoppet med at snakke om, fordi at han altid er der, og det er lidt for grænseoverskridende at sige foran ham. Mm. Så den er måske i virkeligheden lidt til højre benet, den her. At vi siger, Nikki, det du også starter med at sige, er jo faktisk meget fint. Sådan, det du lige har skrevet her, skal du i virkeligheden måske bare sige til din veninde, eller skrive på en sms. Men så er det jo en god idé, Leila spørger, skal vi gå ud og spise, bare dig og mig? Og så bringe den op og være sådan, jeg synes, du har været den sødeste kæreste, jeg elsker at hænge ud med ham, men fuck, hvor har jeg også bare savnet, det bare var dig og mig. Lad os gøre det noget mere. Jeg synes, hvis hun skriver det på en sms, så kan det jo godt blive lidt misforståelse. Ja, det er måske rigtigt. Der, fordi det er, at hun virkelig også gerne vil fortælle, at hun ikke har noget imod hans kæreste. Ja. Og så føler jeg, at nogle gange går på sms, og sådan, hvad er de problemer, man gør? Altså, det er rigtigt. Så 100% bare snakke med hende. Så inviterer hende ud på en girls dinner, og så siger, hvor meget hun savner det. Det kan jeg heller ikke forestille mig, at nogen kunne blive sur over. Det er jo smirrende. Det er jo dejligt at få at vide, at folk vil hænge ud alene. Okay, er I klar til det næste? Ja. Et meget seriøst et. Nu går vi virkelig lige lidt. Jeg kan godt lide, du kigger på mig. Jamen, det er også fordi, du kan se, at hun laver bare, sjov. Nu skal I tage det alvorligt. Det tror jeg ikke. Nå. Nej, Maja, det tror jeg ikke. Nu er det spændende. Hvem læser mig korrekt? Min veninde bider neglebånd. I helt ekstrem grad. Jeg kan slet ikke holde ud, hvor klamt jeg synes, det er. Hvad skal jeg gøre? Og det er også næstigt. Jeg forstår dig 100% godt. Du siger bare til hende, prøv at høre, vi går lige ned og får fikset de der negle der. Jeg tror bare, jeg vil drille hende lidt. Altså bare sådan venskabeligt. Hvad vil du sige? Sådan, girl, du vil have bidt. Du ikke fået morgenmad. Er du sulten eller hvad? Det er i hvert fald sådan der. Ja, det tror jeg vil gå lidt tæt med. Altså, hvis altså Leila bare altså konstant imens I optog var i gang med at bide sine neglebånd af. Men vi vil være sådan der ved hinanden, sådan der. Hvad er det, du laver? Jeg føler Leila demonstrerer, hvordan hun så vil sidde. Altså jeg er jo en, der bider negle. Og det er derfor, jeg ikke har det. Okay, så det er jo næsten det samme. Det lægger jeg ikke mærke til. Det lægger hun ikke mærke til, fordi jeg har jo arbejdet på det, men jeg vil sige, at jeg har jo altid fået at vide, at jeg skulle stoppe med det, men jeg fik, altså, jeg tror også, at det der med, prøv at sige sådan,
kunne vi gå over og forlade vores negle? Fordi det der med at forlade ekstra negle, altså sådan akryl eller et eller andet, gør jo, at du ikke bider din negle. Så det kunne være en ting. Hun kunne give en lille gave, sådan en lille gavekort. Ja, det er faktisk en god idé. Ja, til sådan en lille neglesalon. Det er ikke en dårlig idé. Det er bare så rigtigt, hvad du siger, Leila, fordi jeg har jo negle på hver eneste dag, altid. Mm. Og det har jeg, fordi hvis jeg ikke har negle på, så er jeg neglebåndspiller. Og jeg er neglebåndspiller i den grad, hvor at det er ulækkert. Ja. Det er nemlig sådan, jeg ligger derhjemme og ser fjernsyn, min kæreste ligger ved siden af. Jeg piller, og når jeg rejser mig op, så drysser mine fingre af. Jo, det er rigtigt. Så drysser huden ned, og så er sådan her, fuck, hvor er det klamt, skat. Og så sådan her, ja, det er det. Ja, det er lidt ulækkert, men fuck, hvor er det også lækkert. Og af mine fingre svir, og så har jeg revet neglebåndet helt ned til første dag. Og derfor er det jo nemmere bare for dem lavet, fordi så skal du ikke tænke over det. Ja. Så det kunne være en god start, i hvert fald. Ja, men jeg synes, jeg kan godt blive sådan lidt, hvis man giver noget med en helt anden agenda, så kan jeg godt, hvorfor... Men nogle gange har du også brug for den der anden agenda. Ja, altså sådan, det er også rigtigt. Det er næstigt, du har brug fordi for at forlade den. Fordi der er jo ikke nogen tvivl om, at den her veninde ved jo formentlig godt, at hun bider neglebånd, og at hun da i den bedste af alle verdener sikkert gerne vil lade være. Men så er der jo en eller anden grund til, at det åbenbart er svært. Ikke? Altså, og det, jeg har ikke prøvet at bide hverken negle eller neglebånd, så jeg ved ikke, hvad det er for et behov eller en, et eller andet. Det er en vane. For mig det er min hjerne. Ikke? Mm. Altså, jeg tænker, jeg gør det bare. Det er som om, det, jeg mener med, sådan, det kan jo være svært åbenbart at stoppe. Pille. Jeg vil også gerne stoppe, det går skide ondt. Ja, det kan altså, det sådan, men det bliver også en vane, ikke? Og for at du ligesom kan ændre det vane, så skal du ligesom have noget nyt ind. Ja, det er derfor, jeg tror, det er svært bare at sige, hey, lad være. Stop. Fordi jeg tror ikke, at det er en tanke, hun ikke selv har fået. Sådan, ja, det vil jeg da selvfølgelig gerne, men jeg kommer over hele tiden til det, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Mm. Så det er måske en meget god idé at sige, hey, skal vi ikke tage på venindedag, der kan komme ned og få lavet nogle flotte negle? Lige præcis. Altså, det hjælper i hvert fald. Det er det eneste, der nogensinde har hjulpet mig. Både på, jeg gør det både på mine neglebånd, og jeg massakrerer mit fjes, når jeg kan negle på. Jeg krasser alt. Det gør jeg også. Og jeg piller. Og jeg sådan, de her negle, jeg får på, det er bare sådan, det eneste, der gør, at jeg ikke piller hverken min negle, i min neglebånd eller i mit ansigt. Jeg piller stadig lidt i ansigtet. Men hvad vil du så sige, hvis der var nogen, der havde sagt til dig, ligesom Nikki, bare sådan, hey, lad lige være. Og jamen, det er der mange, der har sagt. Hvad siger du så? Bliver du... Nej, jeg siger bare, ja, jeg ved det godt. Og så bliver du ved. Men jeg kan ikke, stoppe. Altså sådan, at det ægte, det er jo sådan noget, jeg skal i penge for mig afvinding. Så. Ja. Men så derfor kan man jo godt være sådan, skal vi ikke gå ned og få lavet negle eller et eller andet, og så hjælpe dig med at stoppe. Men jeg synes bare, men hvis du så også siger det, så kommer en plan B lige, også. Ja, lige præcis. Bare lige address, girl. Fordi hvis du siger, ej, hvorfor du givet mig det? Jamen, det er fordi, det er mega klamt, det du byder dig. Altså, man er bare sådan, men fair nok, det kan man også godt tage. Men jeg vil ikke blive ked af det, hvis nogen... hvis Nikki sad og sagde sådan, at du er fucking klam. Men du ved, hvis du var sådan der, ej, nu er jeg ved at blive bimt, så jeg ser på dig. Altid ligge med den der hudbunke oven på din t-shirt, når vi ser fjernsyn. Det er lidt specielt. Mm. Hvad siger du til det her neglegavekort? Jeg har hørt, at det skulle være vildt godt, hvis man gerne vil stoppe. Man kan også, altså sådan, du ved, jeg har lige talt med en anden, man kan jo opfinde en lille historie. Jeg har lige talt med en anden, der også piller neglebånd, og hun siger, at hun altid får lavet negle. Mm. Det tror jeg, jeg havde sagt. Mm. Og det hjalp hende sygt meget til at stoppe. Kunne du ikke tænke dig at prøve det? Skal vi ikke? God idé, men altså, en lille hvid løgn. Ja, man må godt hvid løgne, ikke? Fuldstændig. Det synes jeg godt, man må. Det må man. Det er der ikke noget galt i. Okay, er I klar til det næste spørgsmål? Ja. Kan man fortælle en tæt veninde, at hun taler for meget om problemerne i sit parforhold? Jeg føler mig simpelthen så drænet, når jeg får alle deres problemer over på mig. Nu sidder jeg og knipser. Altså 100%. Prøv at høre, lad være med at snakke om dit forhold. Fordi hvis du taler om dit forhold, så skal du bare vide, at de veninder kommer til at kigge på dit forhold på den måde, som du taler. Du har lige sagt, at Nikki skulle være der med din skilsmisse, og det var det, der betød så meget. Jamen hvis du er i et forhold, så lad mig der er nogle ting, der ikke skal drøftes ud af hjemmet. Nå, hold da op. Fordi, det er faktisk, jeg forstår godt, hvad du mener. Hvis du begynder at drøfte om ting, der foregår ud af dit, der foregår i dit hjem sammen med din partner, så skal du også vide, at folk også kigger på din partner på en speciel måde. Og derfor skal man være bevidst om, hvad det er, jeg deler, og hvad det er, jeg ikke deler. Fordi der er jo nogle ting, der kun skal være imellem jer to, og så er der nogle ting, man godt kan sige, okay, ved du, jeg har det lidt svært, men så gør det på din banehalvdel. Hvad er det for nogle ting, der skal blive derhjemme? Hvis han er en røvhul, verden behøver ikke at vide, at han er en røvhul konstant. Ikke til den ekstent. Fordi så kommer de venner til at tænke, at han også er en røvhul. Så tænker de, at han snakker sgu godt. Altså, jeg forstår 100%, hvad du mener med det der. Både sådan her, hvordan jeg altid positionerer min kæreste over for andre mennesker som det mest perfekte menneske i verden. Jeg føler også godt, du har lidt måske ved. Er det ikke rigtigt? Jo. Altid snakker jeg sådan her, Simon, he's perfect. Mm. Og så kommer jeg hjem, og så er jeg skidesur over et eller andet. Men der behøver alle mulige andre ikke at vide. I hvert fald sådan her, meget få mennesker omkring mig. Og det er
nemlig også, fordi alle de dage, hvor jeg så elsker ham, eller lad mig sige, ja, måske nogle dage, jeg er også lidt uretfærdig derhjemme, synes jeg, han er et røvhul, men i virkeligheden var det måske også mig, der var lidt røvhullet, men så går jeg ud til alle andre og blæser det op, så det var ham, der var et svin. Altså, du ved, og så er det jo svært at komme tilbage fra, og så har alle lige pludselig fået sådan et sygt dårligt billede af min kæreste. Og så kan ingen være glad på min vegne den dag, jeg kommer og siger, at han er friet, eller hvad ved jeg. Og det er sådan, nej, nu hænger vi på armen. Og det er jo netop det, ikke? Fordi man skal også vide, hvem er det, jeg også deler det her til. Fordi nogle veninder, ikke at man siger, at man har et dårligt vennerkreds, men man skal også tænke på, at ens veninder er også forskellige steder i deres rejser. Så de veninder, der er single, kan måske bedre spejse af de veninder, som, hvad skal man sige, dating går lort til, ikke? Altså, hvor de tænker, okay, jamen, det er sgu egentlig rart nok, at der er lidt knas på der, ikke? Fordi så ved jeg sgu, at der ikke er noget galt. Altså sådan, ikke? Jo, jo. Men er der nogen, der soler sig i de der problemer og mæsker sig og tænker, dejligt, at der går dårligt hjem? Så 100%! Der er evil spirit derude. Jeg er ikke, jeg gør det altså, der, både i og ude, for, altså både som single og ikke som single, kan jeg da godt mæske mig lidt i andre folks problemer. Nej, det er rart at vide, man ikke er alene. Nej, jeg føler, jeg har veninder, der deler deres forholdsproblemer med mig. Jeg tror bare, hvis det er det konsekvente samme problem, jeg skal høre på i et halvt år, så taber jeg lidt out. Så er jeg sådan, jeg gider ikke høre mere om det. Jeg har allerede sagt, hvad jeg synes, så jeg kan ikke blive ved med at sige det samme. Men hvis du kommer med et nyt issue, så vil jeg da hjertens gerne hjælpe dig. Men det er det der med, hvis det bliver det samme, og det samme, og det samme. Og du er også lige nødt til at fortælle de gode ting, han gør. Ellers ender jeg med at kigge på ham som en piece of shit. Ja. Og det er netop det. Og det er netop vigtigt, det, man skal passe. Du fortæller de gode ting også. Du skal virkelig også fortælle de gode ting, hvis det er, at du virkelig også deler de dårlige ting. Ja. Fordi ellers så tænker folk bare, som Nicky siger, han er virkelig piece of shit. Nå, okay, ham der, han er sgu... Jeg kan huske et konkret eksempel, hvor jeg havde en veninde, som altid fortalte om rigtig mange problemer i sit parforhold. Ja. Og det var altid, det var ikke de samme problemer, eller sådan, der var selvfølgelig ting, der gentog sig, men generelt var det bare problemer. Og så på et tidspunkt, så sagde jeg sådan, men skat, så tænker jeg måske også, altså fordi jeg hører jo simpelthen kun om, hvor forfærdeligt de har det, og hvor dårlig han er for dig, og hvor nederen det hele er. Så måske skal du også overveje, om det er ham, du skal være sammen med. Og så var det som om, at så kunne hun godt finde på 17 grunde til, hvorfor de skulle være sammen. Ikke? Altså, og så kom der lidt færre problemer, fordi ej, det var ikke, nej, det er jo ikke på den måde, vel? Ja. Det er også, han er jo også pisse sød. Altså sådan, men der kan man jo måske i hvert fald godt nogle gange sætte det lidt på spidsen, eller være sådan lidt sådan, det lyder fandme ikke sjovt. Ja. Så kan det jo også være, er det ham, du skal være sammen med? Ja, ja, og hvis du alligevel ikke er klar til at gå, så er der jo ikke nogen grund til, at du skal gå og snakke så meget dårligt om dit forhold. Fordi så kan du lige så godt, du ved... Manifestere selv også, at der er nogle gode ting. Det er jo også med, nu er det jo så godt nok ikke... Men hvis man er i et forhold, og man synes, det er irriterende, men man ved, at man ikke har tænkt sig at gå, som du siger, Leila, så er det jo også sådan... Okay, men det bliver jo ikke mere positivt at være i den her relation af, at du går og ævler lort ud til dine veninder hele tiden om, hvor irriterende det er. Eller sådan, fordi så er det jo sådan der at manifestere. Det er et dårligt forhold. Jeg synes, det er nederen. I begynder også alle sammen at synes, at min kæreste er piece of shit. Og sådan, ej, hold da op. Eller sådan, og så kommer man jo ikke ind på den sti, som man gerne vil ind på. Igen. Og det er jo også... som veninde, man kan jo godt fortælle ørerne lidt af og negativitet omkring et parforhold. Til sidst sidder man jo og tænker, okay, men hvorfor går du så ikke? Også som du siger, Maria, ikke? Altså sådan, hvad er der galt her? Og man mister faktisk også lidt respekt for den person, fordi man ved, at de gør ens veninde eller ven fortræde, ikke? Altså sådan, jo, jeg er kæresten. Altså, så man skal også være varsom med, hvad er det, man deler, fordi det er jo, altså, du er også med til at skabe et billede af selve personen, ikke? Men hvad vil I sige? Kan man sige det til sin veninde? Du taler for meget om du taler for meget negativt om dit forhold hele tiden. Det dræner mig. Jeg synes faktisk det er en god idé at sætte det lidt på spidsen, ligesom at udfordre det lidt på en eller anden måde. Sådan, altså også det kan også være det med til at give hende en realization om, er det overhovedet noget jeg vil være i eller er han faktisk rigtig sød, og det fortæller jeg ikke om. Nej, og jeg synes jo også det er jo totalt fair, hvis man er i det halve år op til at man ender med at slå op, at selvfølgelig vil der være en overvægt i den tid i venskabet, hvor man hele tiden siger, nu er jeg blevet pisseked af det igen. Han er jo fandme glemt både min
fødselsdag og min, du ved, ja, ja, et eller andet, mm, og han rydder aldrig op, ja, og han, jeg har sagt til ham 7 gange, at det ville være dejligt, han sagde, at han elskede mig en gang imellem, og han siger det jo aldrig, han gider ikke noget, nå okay, og så næste gang, men nu har han fandme, du ved, og så til sidst, så slår man jo op, ja, og det synes jeg jo er meget naturligt, at man bruger sine veninder, ja, til det i den fase, hvor man skal, selv skal finde ud af, hvad skal der ske, og kan han blive bedre, eller skal vi gå fra hinanden? Så jeg tror, i stedet for at sige, i stedet for ligesom at tage ego vejen og sige, det dræner mig at, ja, høre om dine problemer, så at sige sådan, skat, prøv at høre, jeg synes virkelig, i nu et halvt års tid, eller hvor lang tid det nu er, har vi snakket helt absurd meget om, hvor nederen din kæreste er. Mm. Altså, kan vi ikke prøve lige at sådan komme lidt op i helikopterperspektiv og sådan, ja, tror du, du på vej ud af det her forhold, eller hvad er det? Altså, har I det helt forfærdeligt? Er den helt gal? Hvad skal vi gøre? Fordi det er jo hver eneste uge, så er der noget nyt. Og hver eneste dag, hver eneste time, ja, og minut. Det er jo ikke til at holde ud for dig. Ja. Det virker da, som om du er pisse ked af det. Hvad skal vi gøre? Altså, så man ligesom kan gå lidt mere omsorgsfuld til værks, end sådan, ja, jeg gider ikke være på det. Ja, for jeg synes også, at altså, man er jo veninder, man er der for hinanden og sådan noget, og det er jo også med sådan noget, man skal lægge altså, det er jo, it's a part of it. Ja. Så jeg føler også, at det er, du ligesom udelukker din veninde for ikke at snakke om det her. Det vil jeg aldrig nogensinde, ja, høre om. Det gider jeg ikke høre mere, ja, om. Det er også bare sådan, det er lidt strengt, og man også sådan, okay, du skal også, man kan også som veninde føle sig, okay, lidt, ikke beæret, det er også lidt voldsomt at sige, men måske sådan, ej, jeg er rigtig glad for, at du kommer med, altså kommer til mig med de her ting, og du, ja, stoler faktisk på min mening og min dømmekraft, mm, eller du ved, vi tænker lidt ens omkring sådan noget, fordi jeg har også, altså jeg, sådan er jeg også med veninden, sådan, er det mig, der er helt væk, eller er det, altså hvor man reelt set, ja, altså du ved, ja, hvor man ikke ved om det, ja, er det mig, der er helt galt, ja, på en, er jeg urimelig, eller sådan, ja, du ved, hvor man bare lige har brug for det der. Ja. Så 100%. Ja, og jeg synes nemlig også, at omvendt, kan, der vil også kunne være kommet et spørgsmål, det kender jeg i hvert fald, fra nogen, som føler, at deres veninder aldrig betror sandheden om deres forhold til en. Mm. Altså sådan, som vi lige snakkede om før, det der med at ligesom skabe et glansbillede af, ja, ens kæreste, det synes jeg også meget er i venskaber, hvor jeg kan sidde med veninder og tænke, altså, det er jo fucking nederen, at han ikke nogensinde tager nætterne, og du aldrig får en hel nat, hvor du kan sove igennem. Yeah. Hvorfor beskytter du ham? Altså, på den der måde, ej, men han kan ikke vågne. han har et særligt forhold til nætter, og det er meget synd for ham, og sådan noget. Og han kan ikke falde i søvn med det samme i det efter. Og du ved, der er 1000 grunde, og hvor jeg bare sådan, kan vi ikke please lige snakke om sådan, du har taget nætterne den eneste i et, ja, år? Altså, det er da fucking nederen. Sådan, hvorfor kan vi ikke snakke om, at det er nederen? Ja. Det betyder ikke, at jeg derefter hader ham, eller synes, han er en dårlig far. Præcis. Eller en, altså, det, hvor det, sådan, det behøver ikke være så farligt at sige, fuck, hvor er det pisseirriterende, han gør det der. Mm. Det synes jeg også er vildt rart, når man kan snakke om, ja, de ting, uden at man hele tiden skal beskytte ham. Ja. Så det er jo den der balance, som jeg tror, man skal finde. Ja. Det giver super god mening, faktisk. Altså det der med at kunne være ærlig om nogle ting. Eller kunne have en ærlig, ja, dialog om, hvad der, ja, egentlig foregår. Ja. Ind imellem, ikke? Ja. Men der tror jeg jo også bare på igen, det kommer også an på, hvor man er henne i livet som veninder. Altså hvis nu jeg selv er mor, og du er mor, jamen, så giver det jo super god mening, at jeg også godt kan dele nogle af mine frustrationer med dig, om, ja, hvad der er, der foregår i mit hjem. Fordi her er der faktisk noget, jeg kan få et godt råd fra, ikke? Altså, der er nogen, jeg kan spejle, ja, mig i, mm, hvor at, mm, nogle gange giver det ikke god mening at skulle dele nogle af de her ting med nogle, ja, veninder, som ikke kan spejle sig i det. Fordi hvad skal jeg bruge deres råd til? Så er du bare læsset af, og så er de sådan, ah, det er også noget andet. Ja, det er jo bare noget andet, at han ikke står op. Det der øve, han ikke står op om natten. Kunne du hyre en barnepige? Det er ikke det, jeg spørger om. Ja. Så det, vi kommer frem til her, er, at hun i stedet for at sige, jeg er en lille smule træt af, at du hele tiden brokker dig over din, mm, kæreste, så ligesom løft den op og tage den kærlige hat på, mm, og så gør det på det helikopterperspektiv, så, ja, udfordrer det lidt, ja, altså, men også faktisk nysgerrigt spørge ind til velbefindende hos, ja, hos vedkommende, mm, og så være sådan, du snakker meget om det her, altså, og det er helt fint, det er du mere end velkommen til, men er du okay, er det her et forhold, som du i virkeligheden finder dig godt til rette i, eller, ja, er der nogle ting, vi sådan skal grave lidt dybere ned i? Ja. Det er den måde, fordi så, og så tænker jeg, at det faktisk også, det tror jeg, du er i alle sammen ret i, det her med, at hvis man får det spørgsmål, ja, og man så sidder og tænker, nej, altså, slet ikke, jeg er på ingen måde på vej ud af det her, så får man nok også et reality check, som, ja, lidt over i det der, du også snakker om, Leila, med sådan, gud, måske snakker jeg lidt for meget lort om min, mm, kæreste. Måske er faktisk, altså, det er et wake-up call så. Ja. Ikke? Så det kan både fungere som en check-in, skal vi lige se, om vi skal have fejret ham her fyren af vejen, mm, eller som en check-in, hold da op, jeg snakker meget negativt shit om min kæreste, måske jeg lige skulle også give ham den søde kasket på en gang imellem. Ja. Lige præcis. Okay, skal vi tage det næste? Ja.
Min veninde giver mig altid babyangst efter en bytur sammen. Hun påpeger ofte, hvor fuld og pinlig jeg har været. Hjælp. Babyangst er et ord, som Ida har fundet på, og som ligesom beskriver, når man har sådan en mild form for ængstelighed i kroppen, og man er sådan lidt, alt kan føles lidt voldsommere. Ikke? Ja. Huha. Ja. Jeg hader faktisk at blive mindet om alt, hvad jeg har gjort, hvis jeg er rigtig, rigtig fuld. Jeg synes, det er rude, og så begynder jeg at blive fornærmet og være sådan, hvad med dig selv? Altså, du har sgu da også haft fulde dage i byen. Altså sådan, don't come skal for vi me. Lige snakke om Men kender I ikke, det er jo en helt særlig type mennesker. Jeg har oplevet dem flere gange på min vej. Det der med, sådan, man sidder selv, og særligt sådan, da jeg var yngre, og man sad måske og spiste morgenmad dagen efter sammen i et eller andet sommerhus eller nede i gaden. Altså sådan gågaden, hvis man er fra provinsen ligesom mig. Og så kommer folk ned, og så er der nogen, der kommer ind, og så er der altid sådan en eller anden, der, sådan der har gjort meget ud af at se ekstra frisk ud selv. Jeg kommer ind, og så er sådan der... Sig ikke engang godmorgen, sig ikke engang hej eller tak for, bare sådan, hold da op, du var godt nok fuld i går, hva'? Altså, alle har mødt den der person, og så sidder man der sådan, undskyld, I wish you burn up in hell. Ja, men ærligt, I don't need this. I'm already very much ashamed about myself. Ja. Nej, det er så rigtigt. Og man spørger ikke, og så begynder de bare at komme med alt det, du har gjort, og man er bare sådan, jeg har slet ikke bedt om det her. Jeg har på ingen måde spurgt, og nu kører du bare en lang steam, og jeg afbryder dig ikke, men jeg beder dig om at please at lade være. Og det er så meget de samme mennesker, hvor man så, når man prøver at sige sådan, jamen du, nej. Jamen, du var da også niks. Niks. Jeg kan huske. Jeg drak ikke i går. Nej. Men jeg så, du tog en øl. Niks. Nej, det er fordi, du var så fuld. Du troede det. Det var vand. Det var vand. Så stiv i det. Altså, den der ølbong, jeg stod med, der var bare saftig. Nej, der er virkelig ikke noget værre, end blive mindet om, hvor fuld man har været. Og det er rigtigt, det giver jo en form for babyangst. Altså sådan, hvor det man tænker, hjælper ikke på det. Det hjælper ikke på det, og man sidder jo allerede dagen efter og har det stramt nok i forvejen. Hvorfor skal du læse mere lort af på mig? Altså sådan, jeg ved jo godt, hvordan jeg har opdaget mig. Jeg pakker det altid ind med dig, det synes jeg. Jeg pakker det så... Nej, fordi Leila er sådan en, der får ekstremt meget. Sådan noget med, at jeg skal på hospital og sådan noget. Du tror, jeg ringer til dig og sagt, at jeg skal til lægen. Jeg skal til lægen. Hvad tror du skal til lægen over? Jeg ved det ikke. Leila får så meget sådan, what have Ængstlighed. I done? Ja, lige præcis. Yeah. At hun slet ikke kan være i sig selv. Du tror, du skal indlægges? Ja. Altså, sådan, det er jo helt galt, altså, sådan, hvor jeg tænker sådan, nej, hvad sagde jeg i går? Og hvordan opfører jeg? Sådan, jeg skal have hele historien om, fra jeg kom ind til at skulle ud og spørge Nikki, hvad tænkte du? Hvad sagde jeg? Sagde jeg noget? Sagde jeg ikke rigtig noget? Du ved. Hvad siger du så? Lige meget, hvad hun kan huske, så siger jeg, girl, it's not even that bad. Så slap helt af, og folk så det ikke engang. Altså, der var værlig nogen af os. Jeg tog fat i dig, ikke tænkte på det. Og sådan. For jeg tror også, hun har sådan en tendens til at gøre det meget værre, end hvad det var. Så jeg gør det meget sådan... Det var altså ikke slemt. Det har vi alle sammen som regel, og det er jo også derfor, der er ikke nogen grund til at stå og trampe på nogen, der ligger nede i forvejen. Men jeg vil bare lige komme med den anden side af historien også. Åh, nej. Fordi jeg synes også, der er jo simpelthen også... Det er selvfølgelig en smagssag, og det er subjektivt og sådan noget. Men jeg har igennem mit liv haft venner, som jeg synes drikker på en uhensigtsmæssig måde. Ja. Men det tror jeg ikke, det her drejer sig om. Det er fint nok at tage det med. Men jeg synes i hvert fald, at det er... De gange, hvor jeg har været den anden person, den der lige sådan har været sådan, hold da op, der har det været for at sige på en pæn måde, kunne du måske prøve at drikke på en anden måde. Altså, hold da op, du faldt altså hele vejen ned ad alle de der trapper, og så faldt du også igen derinde 7 gange. Mm. Og alle de gange, hvor jeg sagde, skulle vi måske tage hjem, så sagde du nej! Ja. Jeg føler, hvis det er hver gang, så 100%, så er det en samtale, der skal tages. Ja. Men hvis den smutter en gang imellem, så er det bare strengt at være sådan der, wow! Jamen, det er der ikke nogen tvivl om. Ja. Men jeg giver dig ret. Men det er rigtigt. Men det kan være svært måske at tage den der store samtale, hvor man siger, jeg tror, du drikker lidt for meget, eller du drikker på en dårlig måde, eller hvad det nu kan være. Og så kender jeg i hvert fald fra mig selv, at jeg igennem årene så har været sådan lidt... Åh, shit, der blev du da virkelig uvenner med bartenderen i går, eller sådan. Og så siger man det på en sådan lidt sådan ha-ha-ha-måde for at få at vide, sådan, hvad tænker du selv om det? Og så kunne det måske, så forestiller jeg mig, så kan personen måske svare sådan, ja, ej, shit, det har været så dårligt. Blev han rigtig ked af det, eller var det mig? Var det? Og så kan man måske, du ved, så tænker jeg, så er det der, at man kan sige, ej, jeg synes altså, det var lidt
det altså 100%. Det var lidt unødvendigt, og han du ved, han prøvede jo så godt han kunne at lave den daggery til dig. Ja. Og der var ikke nogen grund til at kaste den i hovedet på ham, bare fordi du synes den var dårlig. Ja. Men at hvis det er, fordi hun siger, at min veninde giver mig altid babyangst efter en bytur, så tænker jeg, så kan det jo også godt være, fordi at den her veninde sidder og føler, fuck, hvor er det irriterende, hun bliver ved med at drikke på den der måde. Hun bliver ved med at være alt for fuld. Hun bliver ved med at, hvad det nu kan være. Det kan vi ikke vide, men det men bare... Men så skal den veninde også gøre det ordentligt. Ja. Det er ikke noget med at sidde og prikke efter hver bytur. Så må man lave en intervention. Hvis man ikke er urolig for sin ven, og føler, at ens veninde drikker på en uhensigtsmæssig måde hver evig eneste gang, og man er urolig. Ja. Fordi det er jeg fuldstændig enig i. Men så skal man jo gøre det ordentligt. Så skal man jo vitterligt sætte sig ned, kigge personen i øjnene, og være sådan, prøv at høre her. Nu har jeg prøvet et par gange med nogle små søde spørgsmål ind til din brænder, der lige prøvede på at pege det på en venlig måde. Men du drikker på en meget foruroligende måde. Altså, jeg bliver urolig, jeg er bange for, at der sker der noget, jeg er bange for, at der sker andre mennesker noget. Så er det jo den snak, man skal tage. Det vil jeg i hvert fald sige, for det er jeg fuldstændig enig i. Ja. Men så nytter det jo ikke også bare igen. Altså, det er jo ligesom brænde på bålet, bare sådan, og så skubber man jo også folk væk fra sig. Ja. Hvis man er hende, der får babyangst hver gang, så sidst er man jo sådan der, så gider sgu bare ikke i byen med dig længere, så drikker jeg bare hovedet af med en anden person. Ja. Så det skal man jo, hvis man er en urolig veninde, hvilket jeg 100% også er enig i, så skal man bryde ind. Men så synes jeg, og det, så også det er fint nok, at man lige starter ud et par gange med at prøve at være sådan, hallo, hvad var det lige sket i går? Var det lidt voldsomt og sådan noget? Men så det sidste, hvis ikke det hjælper, så må man jo sætte sig ned og være sådan her, jeg er urolig, og måske endda tage nogle andre veninder. Altså sådan, så må man lave sådan en. Eller så skal personen også, hende for eksempel, som bliver ved med at blive påmindet om hendes brander, der måske sætter sig ned og så tænker, okay, hvad er det, der gør, at jeg hele tiden skal høre på det her? Mm. Er der noget, jeg reelt gør? Jeg spørger ind til det, har jeg reelt, drikker jeg på en uhensigtsmæssig måde? Altså er jeg på en bestemt måde, når jeg tager ud? Altså det der med nogle gange også lige kigge ind af, og så lige være sådan, okay, er der en årsag til, at jeg bliver påmindet om det her hele tiden? Ja, for folk fester jo også på forskellige måder. Der er nogen, der bare godt kan lide at sidde ned og sådan noget, og hvis du har det ekstra sjovt, så er de sådan, oh my god. Altså, du ved, så det kan også komme af noget helt andet. Det er det, der jo får kæmpe forskel på. Har du bare været, du ved, været, du ved, hæmningsløs på den der fede måde? Eller er det, fordi du ikke har kunne stå på dine ben, ikke har kunne føre samtaler, ikke kan huske noget, er blevet uvenner med alle, tror alle er i gang med at konfrontere dig med et eller andet? Altså, hvad... Fordi så er det et problem. Så er det jo et problem, så, kan man sige. Jeg synes, det er rigtigt, at hun kan jo godt lige starte med at tænke, hvad er det, hun bliver ved med at gøre mig pinlig over? Er det noget, jeg egentlig føler, at jeg burde være pinlig over, eller er det bare, fordi jeg har danset på bordene og sunget Medina på karaoke-anlægget, fordi det gider jeg ikke have det pinligt over. Og det skal jeg ikke have at vide hele tiden. Ja. Men er det, fordi jeg bliver uvenner med alle på min vej, eller jeg siger sovende ting til andre mennesker, eller jeg, du ved, lægger mig til at sove under bordet og ikke vil hjem, eller hvad det nu er. Altså, så er det måske meget fint at lige sige, okay, wake up call. Jeg skal måske lige prøv at drikke på en anden måde. Og så kan man jo også bare, apropos sådan som du får det, Leila, tænk over, altså, hvorfor er babyangst hver eneste gang, jeg har drukket? Fordi det behøver ikke engang nødvendigvis, fordi man har drukket særlig meget. Jeg kan også godt være ude og få 4 glas vin, 5 glas vin, altså, men på en hel aften, sidde på en restaurant, så vågne op dagen efter, og så mærke, at mit nervesystem er påvirket, og den der ængstelighed ligger. Og der er ikke nogen, der skal sige meget mere end, bøge til mig, og så er sådan der, du giver mig papir. Altså, men så netop finde ud af sådan, wow, hvordan er det egentlig, alkohol påvirker mig, og er det det værd, at jeg skal få det sådan lidt dårligere, altså sådan, at min veninde bare kan stikke lidt til mig, og at jeg så får det sådan her, altså sådan, er det noget, jeg skal tænke over, om jeg overhovedet gider have det sådan her hver weekend, ikke? Altså sådan, det har jeg i hvert fald tænkt over flere gange, at nogle gange altså, skal man bare have til den sjette genstand, og jeg sådan, is it worth it? Er det virkelig sådan værd, at jeg skal være et shady nervevrag hele dagen i morgen, ikke? Ja. Men jeg synes godt, lad os sige, at vi når frem til, hun renser sin hjerne, for jeg står lidt på bordene her, og jeg snakker måske lidt meget, og jeg tager måske et shot over tørsten, men jeg falder ikke, jeg bliver ikke uvenner med folk, jeg er ikke problematisk over for andre mennesker. Men min veninde bliver ved med at påpege, at hun synes, at jeg har gjort et eller andet galt. Eller jeg var pinlig, eller jeg har talt for højt. Fordi sådan veninder har jeg altså også haft. Det er pissigt. Og det er også rigtig ubehageligt. Så synes jeg da godt, man kan sige, undskyld, har vi to et problem? Ej, men du ved, eller sådan, har vi... Når du siger det. Jamen, det er mere sådan der, undskyld mig, men må man have lov at være her? Alle samtaler snakker med, har vi to et problem? Nå, men det er bare sådan, hvad ligger under gulvtæppet her, ikke? Ja.
Er du sur over, du, altså føler du dig udenfor? Er det fordi, jeg bliver sygt ekstrovert, og du er introvert, og så sidder du og surmuler, og så skal du gå ud over mig? Altså, der kan jo være alt muligt der også, ikke? Ja. Mm. Man kan da godt prøve at være den der veninde, og så er man skide misundelig på en brandert, fordi der er nogen, der bare bærer den og har den, og bare sådan der hygger rundt. Og man kunne bare ikke selv ramme den i dag. Ja. Og så sidder man og en sur mus over hjørnet, og så dagen efter, hold da op, hvor var du stiv i går, hva'? Hvor var du irriterende? Så der kan jo være alle mulige ting, men jeg føler... Jeg synes, det er så fair at sige, ja. hvis det netop bare er, at jeg har haft en fucking sjov aften, så sige, prøv at høre, du gør mig jo mega flov. Ja. Og det er altså ikke en særlig fed måde at have det dagen efter, for jeg føler egentlig ikke, at jeg har noget, jeg burde være flov over. Nej. Jeg har jo bare haft det mega sjovt. Ja. Så det kan godt være, at du ikke mener noget med det, men sådan... Please lad være med at give mig så meget skam, fordi det synes jeg ikke, jeg har fortjent, og det ødelægger mine byture. Ja. Og det synes jeg er en helt generel regel. Ja. Lad være med at putte mere, altså lad være med at give skam til nogen som helst. Ja. Altså. Det skal virkelig være fortjent, den skam der, før man giver den. Altså det skal være alvorligt. Nå, vi tager det næste spørgsmål. Jeg har sat to af mine venner op med hinanden. Nu kæmper jeg med ejerfornemmelse og en kæmpe ambivalens. Måske har jeg fortrudt. Altså to venner, altså modsat, altså par I, eller nej, bare altså veninder. To veninder. No. Så du ved, du siger, Nikki, du skal møde min anden veninde, Anna herover, og så bliver du bare bedste veninder med Anna, og så sidder Leila og tænker, hvornår er de bedre veninder, end jeg er veninder med? Ja, og hvorfor er I alene sammen, og skulle jeg nogensinde have sat jer op? Kender følelsen, men jeg tror, det var mere, da man var yngre, man havde, eller for mig var det, da jeg var yngre, hvor jeg var måske lidt mere jaloux over, at jeg ikke blev inviteret med, når det er det mig, der huggede dem op sammen. Men jeg synes godt, at det, altså sådan, det der med, man kan godt være stolt af sine veninder, og være sådan, okay, jeg har en mega fed venindergruppe, du ved, sådan, du mangler en veninde. Jeg tror, I kunne være et godt match. Ja. Hænge ud sammen. Ikke? Altså, så jeg kan også godt unde. Altså sådan. Du vil ikke blive jaloux, hvis Nikki pludselig var... Der er nogle gange, jeg har sagt til Nikki. Der er nogle gange, jeg har sagt til Nikki. Nikki har nogle gange været sådan, hun har mødt nogen, som har været sådan, de er mega nice, og så, du hænger ikke ud med dem. Og så sådan, hvorfor? Nej, lad være. Så er det så fint. For det er mine venner, men vi er også meget sådan, dine venner. Men vi begynder at lukke op lidt nu. Vi begynder at lukke op, men vi har altid haft sådan... Men det er fordi, jeg har virkelig for lang tid siden droppet og mindre mine veninder. De kan ikke sammen, og jeg orker det ikke. Ja, så for mig det der spørgsmål, jeg kan ikke rigtig svare på det, fordi they don't go together. Jeg har meget forskellige type venner, så de... kan ikke rigtig sammen. Men vi har også adskilt rigtig lang tid vores venner. Ja. Hvor nu er det også begyndt at være sådan lidt en åben invitation. Sådan, ja, 100%. Nu kom og hænge ud med mig og mine venner. Nå, virkelig? Må jeg godt det? Ja, så er sådan, ja. Men nu skal I ikke til at skændes. Jeg orker det ikke. Jeg orker det simpelthen ikke. Ej. Men jeg tror også, at det der med nogle gange har du også haft det sådan... nej, hun er min veninde. Altså, nej, men jeg har jo prøvet... Jeg kan huske, der var... Det er under corona, der prøvede jeg over at mingle dig med nogle andre, det gik ikke særlig godt, og så var jeg sådan, nå okay, fair nok. Så minklede du mig med nogle af dine veninder, og dem kunne jeg faktisk godt lide, men det er jo bare sådan, jeg føler også, altså sådan, jeg ved det ikke, jeg tror også bare, det er det der med sådan, okay, men det er dine veninder, jeg elsker at være sammen med dem, sammen med dig, når vi går derfra, så er det det. Så prøver man ikke at snakke sammen. Hvad ville I gøre, hvis I havde sat to veninder op, som pludselig blev... rigtig gode veninder, og I sad og fik en misundelse i maven? Jeg tror, når det begynder at være sådan noget, de inviterer mig ikke til ting, så tror jeg, jeg er blevet lidt fornærmet. Fordi... Jamen, hvad vil du så gøre, hvis du var lytteren her? Jamen, så, jeg tror faktisk, jeg vil spørge, altså sådan der, hvad så? Fordi, altså, ja, jeg tror faktisk ærligt, jeg vil spørge, for jeg vil blive lidt fornærmet. Jeg vil trække mig først, fordi sådan er jeg. Altså, fordi så vil du være den sårede musling i din skat. Og vente på nogle andre ret bløde, og sådan, Nikki, hvorfor hører vi aldrig fra dig? Og så sådan, nå, det skete ikke. Nå, så tager vi den omvendt. Ja. Så kommer jeg ud skidesur som et drag. Men som, altså sådan, men så tag den ikke gør, hvad jeg gør, men gør, som jeg siger, men tag den med den. Spørg pænt, sådan, eller spørg bare. Hvis det er, du er så usikker omkring dig, og føler, at de overser dig, eller at de, fordi tit og ofte tror jeg også bare, at det, man gør det meget værre i hovedet. Måske er det ikke dybere end det. Måske er det, fordi de ved, at du ikke kan lide heste. Og det er derfor, de tænker, at de gider ikke med urid. Og det gider jeg heller ikke. Altså, jeg har hugget to veninder op, som har rejst sammen og snakker sammen hele tiden konstant. Og der har jeg nogle gange haft det sådan lidt, I holder mig lidt uden, at det er faktisk mig, der har præsenteret jer for hinanden. Og så i stedet for har jeg faktisk bare været sådan, ved du hvad, jeg kan skide godt lide jer, det er jo derfor, jeg har hugget jer op. Men prøv lige også at inkludere mig lidt. Har du sagt det? Ja, det har jeg sagt. Prøv lige at inkludere mig. Og så blev jeg faktisk inviteret med ud på en lang rejse med dem, ikke? Og hvor det endte med, at vi blev tre klør, ikke? Men det der med sådan, at være lidt åben omkring det, og være sådan,
Jeg kan godt lide, at I har det her sammen, men I skal også vide, at jeg faktisk også gerne være en del af det, så det ikke bare bliver jer to, men at det, vi faktisk godt kan være tre også. Jeg synes også, det er så fair at sige. Mm. Altså, så fair. Jeg tror også, det eneste, man skal huske her, det er ikke at lave Nikin. Nej, ikke gør det. Ikke gør det. Jamen, det sagde også. Ja. Det er sådan en, fordi man, følelserne er jo 100% forståelige, men der er ikke rigtig så meget at gøre ved det, hvis man først har hugget folk op. Ja. Og så er der ikke noget ved at sidde derhjemme og fedt spille og være sur. Du kan altså ikke tage sådan, patent fordi, på det. Så bliver folk ligesom der, hvad sker der for mig? Men man kan heller ikke regne folks følelser ud. Så hvis du bare sidder derhjemme og er sur, så er der ikke nogen, der ved det. Ja. Altså, så du ved, jeg har også fået veninder gennem andre veninder og sådan noget. Jeg vil aldrig kunne regne ud, hvis de sad derhjemme og var sure over det. Med mindre, at de siger det til mig. Eller, altså, men til gengæld, hvis der var en veninde, der kom og sagde til mig, ej, sådan, jeg så lige, I var ude alene og spise frokost, det ville jeg så altså sygt gerne have været inviteret til. Der, så havde jeg fået en knude i maven med det samme og tænkt sådan, det, kan jeg det forstår jeg godt. Det var også dårligt. Og så vil jeg sørge for at skrive til hende næste gang. Vi tager ud og du ved, et eller andet på fredag. Vil du med? Fordi det tager jo ikke noget fra en. Og hvis man bliver bedre og bedre veninder, så kommer det flydende. Og så pludselig er det ikke et problem længere at ses med personen alene. Men lige i starten, der er det altså fair at sige, vi skal hele tiden huske at invitere med og inkludere og sige, du er velkommen. Yes. Og så kan man jo sige til sig selv til sidst, den der er skrevet ind, at hun, altså, at hun jo også kan være rigtig stolt af sig selv, fordi det bedste, du kan gøre i verden, det er at give andre mennesker en ny ven jo. Altså sådan, og det, hun har sat to mennesker op sammen, som vildt godt kan lide hinanden, og det er jo noget af det mest gavmilde, du overhovedet kan gøre, det er jo at dele dine venner med hinanden og med andre. Så altså sådan, i stedet for at sidde og blive musset, hvilket jeg godt kan forstå, så i stedet for at være sådan der stolt og tage initiativ, være sådan, at piger, skal vi ikke alle tre lave noget sammen? Jeg savner jer, jeg kan godt tage, at I er blevet skide gode venner, men jeg vil sgu også stadig gerne være med. Ja. Det er altså meget sådan, godt. Altså, og så bliver de jo sådan, nå jo selvfølgelig, mom, you made this friendship happen. Altså sådan, og så kan man være sådan, yes I did. Og det vil jeg faktisk gå med jer om resten af dagen. Men det er ligesom prisen, der hører med. Ja, altså, sådan, ever forget it. Det synes jeg er fair. Eller, sådan, det er så rigtigt. Ja. Det er den eneste måde at gøre det på. Er I klar til det næste? Ja. Og også det næst sidste? Ja. Er det okay at lade sin veninde være alene tilbage på floor, hvis man selv lige finder en sød fyr på klubben? Er det måske virkelig bare dumt overhovedet at gå i byen to alene? Står der det? Ja. No. Det kommer meget tænker, an på. Ja. Det skulle da også dumt. Jeg tager ud kun med én. Det der, man skal da altid have minimum to venner, som så kan snakke sammen, hvis man bliver forelsket i en fyr. Det er et tidspunkt, hvor three is not a crowd. Ja, præcis. Jeg tror, det kommer an på én ting. Det kommer an på, hvad man går i byen for. Og hvad det er for en veninde, du går i byen med. Ja. Fordi der er nogle veninder, der er meget det der klinge. Og det der med, de kan ikke tåle, hvis man lige går sådan 100 meter væk fra dem, og ikke har dem med hele tiden. Hvor du? Så kan du ikke gøre det. Så kan du ikke efterlade din veninde på floor. Men hvis du sammen med en veninde, som alligevel er ekstrovert, godt kan lide at gøre sin egen ting, så ved du for en fact, at du bare godt kan gøre din egen ting. Ja. Hvordan vil I have det med hinanden, hvis I var i byen? Nå, men vi kommer ind, og vi siger, at vi ses. Og så ses vi på vej ud. Hvis der er noget at sige til, ring til mig. Fordi nogle gange, jeg tror også, der er sådan, i løbet af aftenen, så kan hun snakke med nogen, jeg snakker med nogen. Så nogle gange, så kan man være sådan, hvor er hun henne? Og så kan man lige få et opkald, så man sådan, om bare kom ind her, eller bare kom her, jeg er ovenpå, eller et eller andet. Så kommer de, så er det en ting. Så kan folk gøre sine ting igen, men det der med sådan, at det ikke er det der, hvor er du henne? Ja, så folk går i, folk går i byen for forskellige grunde, ikke? Altså sådan, jeg tror, vi går meget mere i byen for at være ekstroverte, for at tale med folk. Ja. Så det der med at blive efterladt på floor er ikke unormalt for os. Altså, så finder jeg bare nogle andre at danse med. Altså, sådan, Nikke kan jo ikke lide at danse, hun kunne lide at tale. Ikke? Ja, altså, det er ligesom mig, Nikke. Ja, altså du ser helt sikkert. Jeg burde virkelig bare danse og shut up, ærligt. Det er også ligesom mig. På de ting, man har fået sagt, altså. Så der bliver sagt meget. Ja, der bliver sagt meget. Men jeg tror, det kommer an på, hvem man går i byen med. Du ved. Ja, for jeg tror, for vi er jo også meget det der med, altså hvis vi bare skulle holde ud med hinanden, så kan vi lige godt bare blive hjemme. Ja, så kan vi lige godt blive hjemme. Men hvis dilemmaet så havde lyttet, at der var en, der skrev ind til os, at hun var i byen med sin ene veninde, og blev efterladt på dansegulvet, fordi den anden veninde bare skred med en fyr.
hvad havde I så, altså sådan, hvad havde I så sagt til det? Nå, det er et no-go. Du, ja, kan ikke, du kan ikke bare smutte. Du kan ikke efterlade en, og ikke lige være sådan der, gud, hvor er hende, jeg kom med egentlig? Ja, du siger jo bare det modsatte af. Nej, de gik sammen altid. Ja, ja, ja. Og så ses vi, når vi går. Ja. Ja. Nå, ja. Nej, jeg tror ikke, det er jo ikke, at hun bliver efterladt som i helt alene. Jeg tror, det er, veninden stiller sig op i baren og står og kysser med en fyr, eller snakker, eller hygger, eller et eller andet. Mm. Og så står du så tilbage alene på dansk. Men det kan også være personen, der er gået med fyren. Klart, men jeg vil hvis vi tager den mindst ekstreme udgave. Ja. Den mindre, hvad var det for en? Som er, at hun går op i baren og stiller sig med en fyr, hun synes er dejlig, og måske står hun og kysser eller snakker med ham. Og så står den anden veninde og er pludselig blevet tredje jul og kender ikke nogen alene på floor. Okay, der vil jeg så sige, hvis man så gør det, så er det mindst at inkludere din veninde til at starte med. For det gør vi altid. Ja, vi inkluderer din veninde. Sådan sig, ej, mød min veninde, bla bla bla, alt sådan noget. Du har købt, mig en drink, så er det for at købe hende en drink også. Ja, vi er meget det der. Ja, ja. Og hun drikker. Ja. Og hun drikker vodka Red Bull. Giv hende den, og så kan hun smutte. Og så holder hun ikke kæft, det gæt du. Men det der med lige at inkludere hende, og så det der, så kan du gøre din egen ting. Ja, det føler jeg. Altså hvis det sådan det er, så føler hun skal i hvert fald gøre det. Hvis hun ikke føler, at hendes veninde gør det, når de er ude, så tror jeg også bare, hun sådan skal spørge sig selv, er det hende, jeg vil gå ud med, hvis det er, at det er den følelse, hun giver mig for enden af aftenen hver gang. For det er jo mega, det er jo mega øv. Ja. Jeg kender i hvert fald godt følelsen af, både have sådan enormt ekstroverte aftener, hvor man lige præcis lander det der niveau af, jeg kan snakke med alle, og jeg kan virkelig bare pingponge på en helt vildt naturlig måde med alle, jeg møder på min vej. Og så kender jeg også aftener, hvor jeg føler mig sådan, som det mest akavede menneske i verden, og jeg sådan, hver gang, at jeg lige står alene, er sådan her, åh nej, hvem skal jeg dog snakke med, og hvad skal jeg dog finde på at sige, og jeg kan ikke finde på en eneste ting at sige til nogen mennesker herinde. Og nu går jeg. Altså, så kan jeg være sådan, så går jeg hjem. Med det samme. Det synes jeg altså okay. Måske er det i virkeligheden også bare det, man skal gøre. Jeg kender også godt de der aftener, men så er det måske der, hvor man skal være sådan. Jamen, det er også rigtigt, lidt synd at tage folk til gidsel. men hvis nu man har aftalt med sin veninde, nu skal vi ud sammen, og vi skal hygge os, og jeg har det mega sjovt med hende, men jeg er ikke i det der ekstroverte bondehumør med alle mulige fremmede mennesker, som jeg nu skal sidde og snakke med om alt muligt, jeg ikke aner noget om. Men jeg havde rigtig meget lyst til bare at stå og danse med hende. Den følelse kender jeg også godt. Ja. Så jeg kan sagtens forstå den anden, den anden side af det også, selvom jeg også er helt enig i, at man skal jo have det sjovt. Man går det så ikke tilbage til, hvad er formålet med at gå i byen? Jo, jeg synes faktisk, det er meget god. Altså, hvad er relationen, og hvad er formålet? Hvad har man, er man to single veninder, der er sådan der, fuck, vi skal ud og score i dag, det kan jeg da huske, nogle byture har haft meget af. Altså, så er det altså det, vi skal, og ham der kommer, og man er ligesom allerede briefet på, hvem man har skrevet til inde på de forskellige apps, eller på Instagram og den slags. Så, men stadig vil jeg så også sige, at det er en god quote, den der med sådan, men kommer han så af ham, man har skrevet med, så er man stadig ligesom der, og det er min veninde, har du husket nogle søde venner? Præcis. Eller, sådan, altså sådan, eller kom du her alene for os at mødes? Altså sådan, det må man lige, eller også så skal man i hvert fald lave den der, så er der nogen, har vi en babygruppe herinde, hvor vi kan placere dig? Altså har vi en mødergruppe? Nå, har vi ikke nogen andre venner, hvor du så lige kan være, mens jeg snakker med ham her? Eller sådan noget, ikke? Og så er der også noget med tidspunktet på aftenen. Altså er det klokken 10, lige når man er kommet i byen? Sådan, det er jo for tidligt. Vi ses! Der kan du jo ikke bare sådan der fuck folk op, sådan at de har taget pænt tøj på og betalt for indgangen, og så står de alene der. Ikke? Men er det klokken 3, så begynder det at være der, hvor man godt kan sige, jeg smutter, og du kan sgu smutte hjem, eller så er du sgu en jule. Jeg synes også, man kan unde sin veninde det. Altså, sådan, hvis man selv ikke er på den vibe, eller man er sådan der lidt, jeg magter faktisk ikke rigtig lige at snakke med alle mulige, eller møde alle mulige, så ved du hvad, jeg tager hjem. Ja. Tager vi mærken, så tager hjem. Altså, det kan man godt være i humør til. Ja, fuldstændig. Og så må den eneste regel, synes jeg i hvert fald for mig, være det der med, at du skrider ikke fra nogen. Hvis I to er alene i byen, så skrider du ikke bare. Altså sådan, man giver altid en anden form for heads up, eller sørger for, altså sådan, det er jo en savanne. Altså, den er fyldt med farlige fælder. Så sådan, det er jo sådan, man skal jo passe rigtig godt på hinanden, når man er i byen sammen. Ja, det skal man. Frem for alt. Så godt som det nu er muligt. Ikke? Er I klar til det allersidste spørgsmål? Ja. Min veninde har kysset med en fyr, som jeg sov med et par dage før. Hun vidste godt, at jeg var ved at blive lidt vild med ham. Er det go eller no go? Det er messy. Det handler om, hvornår har man patent på noget? Ja. Skal man være kærester, eller du ved, have datet i? Eller er det nok bare at have haft en nat sammen og en lille et eller andet? Altså, lad være. Jeg synes...
Ja, lad være. Så stay out of it. Altså, ja. Men mindre du lige har sådan, så lige vend det med veninden først, altså sådan før du gør noget third, fordi hvis du ved, jeg sover sammen et par dage inden, girl. Så lad lige alle lige manden få til bukser på og sådan noget. Et par dage inden, hvis du ved det, så synes jeg godt lige, du lige kan vende dig om. Du har tid nok til at mærke viben på, at I skulle kisse missen. Nej, men ærligt. Det gør løgn. Ja, så synes jeg synes godt, at hun lige kunne have... Altså, hun kunne i hvert fald lige have spurgt hende. Ja. Ikke, man skal jo ikke spørge, og man kan i hvert fald bare lige mærke lige vandene af. Ja. Ej, jeg vil også sige, prøv at høre, hvis ikke det er dit livs kærlighed, hvis ikke det er, du tænker, det her, det er fandme det er ham, rigtigt. Jeg skal være få børn med og blive gift med, så er der jo simpelthen så mange andre mænd derude, man kunne kysse med. Ja, og der er jo tit og ofte, er man jo sådan der, ja, yeah, go girl, I don't care, vi sov bare, der skete ikke noget, ja. Eller et eller andet, ja, ja. Og så er man mega ligeglad, men jeg tror, det der med sådan, at hvis du... slet ikke lige har sådan, du ved det her, og vi er gode veninder. Ja, præcis. Så, ja, bare lige spørg. Men det er også lidt en girl code også. Altså ja. Sådan, lige vent med mig. Vent, ja, men også det der med, lad være med at spørge mig. Altså sådan, at du bare gerne... Bare lade være. Ja, bare lade være. Altså, det giver jo ingen... Altså, nej, men jeg tænker, at man skal lade være. Man skal lade være med mindre, at man er sådan her, jeg kan se, jeg vil gerne måske være kæreste med ham. Ja, ja. Men veninden, hende der har skrevet ind til os, hun siger, hun vidste, at jeg var vild med ham. Står der ikke det? Altså sådan, eller der er jo endda, altså, ja, okay. Det er ikke engang bare sådan random, det er sådan, så ja. Uanset om du vil være kærester med ham eller hvad, ved jeg, hvis du ved, din veninde lige har, endelig ja. Har scoret ham her fyren, og hun sidder og fortalt dig, hun er vild med ham, ja. Nu har de sovet sammen, ja. Så må du pakke din egen kæreste planer ja, også. Ja, der skal og, hun slet om, ikke spørge. Så er det om bag i køen. Ja. Altså, men, det er det, jamen, det er indtil, at, altså, sådan, så skal du ikke begynde at sidde og sige, jeg vil også være kærester. Nej, fordi nu havde han jo faktisk valgt hende, din veninde. Ja. Men der er jo også bare nogle veninder, der også bare tænker sådan, jamen altså, du synes jo, han er en god fyr, han var jo ikke noget for dig, men hvad er så grund til, at jeg ikke godt kan date ham, ikke? Altså sådan, det spørgsmål har jeg jo også fået ud før, hvor jeg ringede til Nika, var sådan der, at hun havde naverne til at spørge. Ja, nej, jeg leger meget det der, det er min buffet. at hun havde det audacity til at spørge mig, det gjorde bare, at jeg var sådan der, cut, block, vi ses, du ved, ikke? Aldrig snakket med hende siden, fordi det er også bare sådan, okay, du ved, jeg har været på et date, du ved, at han har gjort noget ud af det, du ved, at jeg har gjort noget ud af mig selv, og det kan være, at vi ikke endte et forhold, men det er jo stadig en, som jeg har jo brugt energi på. Hvad gør, at du så vil have ham, ikke? Altså, sådan... altså, jeg føler bare det mere. Altså, jeg er meget sådan, hvis det er, okay, jeg har været på, hvis man nu bare har været på en date eller et eller andet, sådan, og det gik ikke, og man var sådan, nej, han er ikke min type, tag ham. Ja, sådan har jeg det også. Jeg er bedøvende ligeglad med, hvor han ender hen. Altså, det kunne ikke røre, altså, fordi der er ikke noget klemme for mig for det. Altså, så på den måde, der synes jeg godt, at det kan være lidt beast. Jeg har været på en date, jeg vil helst ikke have du. Altså, så man sådan, girl. Om det så har været 10 minutters god ben, vi har været på nå, sammen. Så må man ikke. Nej, du skal ikke engang kigge, du skal ikke tage noget. Du skal ikke, altså sådan, det. Mig og Lejla har ikke samme type fyre, så jeg er heldig. Fordi så er der heller ikke flere. Så vi eller kommer sådan. Aldrig ud for det, men jeg er sådan der, det er virkelig voldsomt, men altså, det er, hvad det er. Nej, kommer aldrig til at ske. Jeg gav min veninde lov til at være sammen med min ekskæreste, som jeg havde været sammen med flere år, faktisk. Hva? Ja. Den kunne jeg ikke. Det gjorde jeg også. Like, bare for en, altså bare lige for, at de skulle sådan der hjem og have sex en gang imellem. Det var ikke engang, fordi hun var sådan vild med ham eller noget. Okay, fair nok. Jeg kan huske på et tidspunkt, hvor jeg sad sammen med min veninde, som var single, og vi sad og snakkede om, hvad for en slags kæreste skal du have? Og vi sad sådan rigtig og analyserede, sådan, du ved, hvad for nogle værdier, hvordan skal han være? Og sådan noget, så vi kunne rigtig finde det rigtige match. Og lige pludselig, så poppede en af mine ekskærester op i mit hoved, så var jeg sådan her, du skal sgu da være sammen med Beep. Ej, nej, nej. Kan du ikke huske den kæreste, jeg havde, som jeg var sammen med i 2 år eller sådan noget? Han er jo perfekt til dig. Så var hun sådan, gud, ja. Så var jeg sådan, jeg skriver lige til ham. Skal jeg ikke skrive til ham? Ej, okay, der må den ekskæreste gengæld også få det lidt weird. Jeg har en til dig. Hej, så er Svend O. Ja. Jeg skrev til ham, og så skrev jeg bare sådan, du skal bare vide, hvis du inviterer hende ud, så kommer hun til at sige ja. Og de kærester i dag, at de har været kærester i 100 år. Ej, det var sødt. Ej, ja. Det kræver også en vis selvværd, vil jeg sige, at skulle kunne gøre det. Det kan jeg ikke gøre, men jeg har spurgt min ekskæreste, om han ikke kender nogle gode venner, fordi jeg tænkte... Hvis det er til mig, nej, det kan hun ikke. Det har jeg gjort. Så når nu er vi færdige... Nej, det kan hun ikke. Så når det der bliver gået 10 minutter, du holder dig væk, så kan hun ikke sige, men har du nogle gode ekskærester? Altså gode venner til dig? Eller ja, til altså nej. Altså, for eksempel, hvis nu jeg lige har gået fra en ekskæreste, det har jeg gjort med min nuværende ekskæreste. Så har jeg været sådan, har du nogle gode venner? Som du kan date?
Ja, det kan da godt være, at han kender nogle gode brødre derude, som kunne være gode for mig, hvis jeg mener. Så siger han sådan der, mener du det der? Jamen, det gør jeg faktisk. Han skal have de her værdier, så siger han sådan der, okay, jeg skal nok prøve at se, hvem spiller ellers på det hold der? Ja. Ja. Hvorfor ikke? Stakkel, ej, Leila, og så må han må ikke røre ved nogen. Markedet er blevet hårdt nu om dagen, ikke? Altså, sådan, du bliver nødt til. Og du skulle være en af dem, der har sat den første trusen penge til det. Men der er jo ikke noget galt i. Han vil jo sørge for, at du får den rigtige. Jeg tror, med det er sådan, fordi jeg gider ikke høre på det. Ærligt, det er et lukket kapitel. Hvorfor bliver du ved med at bringe hans navn til min dør? Jamen, jeg vil faktisk også sige, at jeg fik lidt bange anelser, da det begyndte at blive lige pludselig sådan, nu sidder vi ikke her, alle os veninder, og pludselig begynder du at sidde og tale om navnet der, og så var jeg sådan, nej, nu det bliver det faktisk lidt skørt. Det gider jeg ikke. Så større var jeg heller ikke. Jeg kunne godt være, at jeg blev lidt lettet, da han fik en kæreste, og jeg var sådan, at det ikke var min veninde. Større var jeg heller ikke. Ej, sej, det må jeg sige. Jeg kunne aldrig. Men, hvis vi skal tilbage til det her dilemma, det er jo, hvis vi lige skal runde af der, så er det jo, jeg tror, vi alle sammen er enige om, det er kæmpe no-go. Ja. Det er no-go, og din veninde skulle aldrig have kysset med en, som du er vild med og har sovet sammen med for et par dage siden. Det er fucking dårlig stil, det er slet ikke i orden, og du er i din fulde ret til at sige til hende, hvad laver du? Ja. Har vi to et problem? Ja, har vi to et problem? For det tror jeg nok, vi har. Eller jeg kan fortælle dig, det har vi. Ja. Fordi du har kysset med en, jeg er vild med, og som jeg sov med for 3 dage siden. Hvad fanden laver du? Det er da ikke i orden. Og, det synes jeg bare, hun skal sige. Jeg har det faktisk lidt ondt af hende. Altså, og også sig det så hurtigt som muligt, inden de begynder at sove endnu mere sammen. Ja. Altså, få lukket den der ned med det samme og sige, det gør pisse ondt i mit hjerte. Jeg har lige fortalt dig, jeg er vild med ham. Ja. Hvorfor gør du det? Det gør mig da så ked af det. Det var da ikke sødt. Og hvis hun så fortsætter med at ses med ham, så skulle du overveje en anden veninde. En anden veninde. Leilas metode. Cut, blok. Cut, blok. Ja, det vil jeg også sige. Det er godt nok en ufølsom veninde, så hvis man siger det, og hun er ligeglad. Ja. Ej, det er hun nok ikke. Nej, altså, men det er bare, hvis hun er, så er det rigtigt. Jeg har også lavet sådan nogle swoops en gang imellem. Men hun skal i hvert fald sige det hurtigst muligt, fordi ellers så bliver det sådan noget, har du gået med det så lang tid, og hvorfor har du ikke sagt noget? Og pludselig så er de kysset igen næste weekend, og så er det sådan lidt mere venindens fyr, pludselig end hendes og sådan noget. Ikke? Ja. Altså, så sig det så hurtigt som muligt. Tiden er løbet fra os. Ja. Vi skal sige tak for i dag, men fuck, vil I ikke hvor, bare blive, og så kan vi optage det, så resten af sæsonen sammen med jer. Det har været fucking hyggeligt. Helt vildt. Altså, tak for gode dilemmaer. Altså, tak for alle de gode dilemmaer, og tak for de gode svar, piger. Tak. Tak for lige måde. Tak.